Jacob Jensen er medlem af Folketinget for Venstre. Han er opstillet som kandidat i Kalundborg Kreds, og han blev første gang valgt som folketingskandidat tilbage i 2003. Og jeg har nu i 7 år arbejdet for at repræsentere området på bedste vis inden for Christiansborg. Det har jeg været utrolig glad for, og det er jeg utrolig stolt over. Jacob Jensen er vokset op syd for Holbæk. I dag bor han på en landejendom ved Undløse. Han kender området og har før han kom i Folketinget været aktiv for Venstre i Holbæk-kredsen. Som dit lokale folketingsmedlem vil jeg altid gerne hjælpe dig, hvis du har en sag eller et spørgsmål, som jeg kan rejse inde på Christiansborg. Og det er uanset om du bor i Holbæk, i Odsherred eller i Kalundborg eller et helt fjerde sted. Infrastrukturen er et vigtigt emne for Jacob Jensen. Udviklingen i vores område er utrolig afhængig af, at vi har ordentlige trafikale forbindelser, både på vej og på jernbane, men også ud til de mindste øsamfund. Rute 21 er ryggraden gennem Odsherred. Den er kendt for at være utroligt trafikeret. Og derfor er jeg meget glad for, at vi nu endelig har fået vedtaget, at der skal laves en ny motortrafikvej helt op til Vig som erstatning for den eksisterende vej. I resten af Danmark er Jacob Jensen kendt for at være Venstres finansordfører. Han er desuden medlem af Folketingsgruppens ledelse, så han skal nok blive hørt inde på Christiansborg. Ingen anden regering i Danmarks historien har via udgiftspolitikken prioriteret offentlig velfærd højere end den nuværende VK-regering, samtidig med, at vi har afdraget på gælden i de gode tider.